Ej, jeg er ikke klar. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvad tænker du? Hvilke fordom har du? Danskerne har mange fordomme, men hvilke har de om Polen, og passer de? Vi har spurgt en række danskere. Hvad er jeres fordom om Polen og polakkerne? Billigt. Billig arbejdskraft til dem mennesker. De drikker rigtig meget vodka. De drikker faktisk ikke andet. Mørkt er godt. Gammel østblok. Billige piger. Mænd, der stjæler også. Kål og pølse. Og rødbede Ja. overalt. Ja, og de ligner lidt hinanden. Ikke særlig pæne. Fuld folk. Ja, skattede folk. De er meget sådan sure. Ja. Altså, hvis de vil have en til at flytte sig, så går de bare ind i en. Ja, og de kan ikke engelsk. Ghettoer. Stripper. Lyder. Gadet. Som vi så tidligere indslaget, har vi danskere en lang række fordomme omkring Polen og dens befolkning. Men er det virkelig så slemt? Det er ude for at undersøge nu. How much do we make doing this? Handing out these? Handing out this? Handing out them. How much do we make? Money? No, I don't make money for this. You don't make money? Vi er på vej ud for at finde en butik, der kan sælge sådan noget vodka. Der var en lige her. Og her. Vodka. Vi kan se, så kan man få vodka stort set overalt. Om det er godt nok. Du skal ikke finde på de flotte bygninger for helvede. Yes. Som I kan se, så er det mørkt, gråt og forfaldet. Det ligner lort. Hvad skal der ske nu, Christian? Vi har jo hele listen her. Så vi mangler stripper og luder. Det er billigt, mand. Excuse me, can you rate girls? Can you rate girls? For at afklare om polakkerne virkelig stjæler så meget, opsøgte min bagmand. Han vil desværre kun være anonym. Yeah, Polak. Yeah, Nix Deutsch. Is it true that Polish people steals a lot? Warum? Noch einer bitte. How much have you stolen today? Af sikkerhedsmæssige grunde valgte vi at afslutte interviewet her, men det er rimelig tydeligt, hvad der foregår. Den her sag er ikke afsluttet. De fordomme, vi har, siger mange ting om et land og dets befolkning, men siger det i virkeligheden ikke mere om os selv? Denne rejse har bragt mange oplevelser, nogle skræmmende, andre livsbekræftende, men én ting er helt sikkert. Polen er et land.